Nå folkens, som I nok ved, så har Jeppe ikke lavet tv siden sæson 5 af X on the Beach. Og lige nu, der står jeg også og læser, så der er et lille problem der. Men som I nok ved, så er Jeppe blevet tilbudt en hel del tv-aftaler, men har desværre valgt at sagt nej. Men hvis det rigtige tilbud kommer her til vinter, så ved man aldrig, hvor man kan hen. Det kan være, at jeg kommer gående på stranden igen. I må vente og se med. Altid følg med.